Det dokument, som vi behandler i dag, er på omkring 500 siders finanslov og 2500 siders bilag eller kommentarer til finanslov. Færøerne nævnes 194 gange på de 3000 sider. Hvis vi lægger alt sammen, så fylder det ganske få sider, og tallene er små. Hvis vi tager debatten, vi har haft i dag, så fylder de små beløb, der sendes til Færøerne, ingenting. Ingen har forholdt sig til dem. De er slet ikke nævnt. Mit pensum er således ikke så stort som de andres, og det er præcis sådan, det skal være. Økonomisk afhængighed af Danmark er noget, man på Færøerne i mange år har stille mod at komme ud af. Bloktilskuddet blev reduceret med 1/3 i 2002, og har næsten hele tiden siden været fastfrosset nominelt, så det reelt bliver mindre år for år. I dag er det på 641,8 millioner, svarende til knap 4% af Færøernes BNP, og cirka sådan 13-14% af landskassens samlede udgifter. Og jeg er lidt stolt af at kunne sige, at alle partier har været med til denne her nominelle fastfrysning af tilskuddet. Hvis man på Færøerne ikke havde fulgt den kurs, man har gjort siden 2002, så ville beløbet i dag være på, det er lidt svært at regne ud, men i hvert fald på mere end 1,4 milliard. Altså mere end det dobbelte af, hvad det er. Altså cirka godt og vel 700 millioner årligt fra Færøerne til Danmark. Velbekomme. Brug nu pengene med omhu, som man plejer at sige. Der er naturligvis andre mindre poster end bloktilskuddet, der er danske ansvarsområder. Men også de bliver stille og roligt overtaget et efter et. Det er altså ikke nogen revolution, men det er en udvikling, hvor Færøerne lige så stille glider ud af den danske finanslov. Resultatet er et mere selvstændigt færøsk samfund og et langt sundere rigsfællesskab. Der er selvfølgelig tunge poster tilbage, som man kan se i finansloven, politi og retsvæsen for eksempel. Men hvis vi ser på det store billede, så tror jeg ikke, man kan sige, at den ene tjener på den anden, som billedet står. Færøerne har for eksempel verdens mest udprægede import-eksport-økonomi, og næsten alt går igennem Danmark. Det er ikke nogen dårlig forretning. Der er også fælles områder, hvor Færøerne direkte betaler til Danmark. Jeg har for eksempel lavet en undersøgelse, der viser, at momsen af de digitale varer og tjenester, som vi bruger en stadig større del af vores indkomst på, de ender i statskassen, når en færøsk bruger køber den. Det er godt nok en fejl, som jeg håber, vi kan få rettet, men det er bare et eksempel på, at den danske og den færøske økonomi er forbundne kar. Og det er der overordnet ikke noget galt med. Lige så skidt som afhængighed er, ensidig afhængighed, lige så godt er samarbejde. Derfor er jeg rigtig glad for, at jeg det sidste år har kunne lave aftaler, hvor regeringen sammen med andre parter på Færøerne, nogle gange også i Danmark, både private og offentlige, har været villige til at indgå i fælles finansiering af forskellige projekter inden for forskning, inden for kultur og undervisning. Jeg håber, at vi, trods af den lidt klemte corona-finanslov, vil kunne fortsætte med det i år. Jeg glæder mig i hvert fald til at mødes med finansministeren til en diskussion om, hvad vi kan finde ud af. Jeg håber også, at regeringen vil imødegå de ønsker, som min kollega Edmund Joensen og jeg fremlagde for justitsministeren i sidste uge om de forbedringer, som det er presserende at få lavet inden for politiet på Færøerne. Det er et dansk ansvarsområde, og der er forhold, der ikke er i orden. Til sidst, der skal formentlig gøres store investeringer i inspektionsskibe, i radarsystemer og i andet militært isenkram de kommende år. Det kræver udviklingen i Arktis, desværre. Det kræver den stadig større russiske oprustning og aggression, desværre. For det første er det meget vigtigt, at ingen beslutning træffes om disse forhold uden om de færøske myndigheder.
Og for det næste, hvis man i fællesskab beslutter sig for at investere, så bør færøske virksomheder få mulighed for at være med helt fra start. Ikke kun som arbejdstagere, men også som rådgivere. Og det gælder både eventuelle skibe og eventuelle installationer på land. Regeringen bør huske på, at maksimal færøsk inddragelse, både politisk og erhvervsmæssigt, er forudsætningen for forståelsen for og opbakningen til den politik, som det formentlig bliver nødvendigt at føre i Nordatlanten i de kommende år. Så altså mindre ensidig økonomisk og politisk afhængighed og mere samarbejde mellem to parter, det er den mest perspektivrige vej frem. Så lad os samarbejde om det. Tak.